Kort taget hjørnespark til Cecilie Larsen. Hun har et glimrende spark, og det viser hun også frem lige her med en kanonkugle helt oppe i målhjørnet. Katrine Larsen, der godt kan se til at skælde forsvaret ud for den massive passivitet, som de udviser her i Brøndby-lejren. Og præcis som det var tilfældet, da de to hold senest mødtes her på banen, jamen, så er det de her korte hjørnespark en lidt anden variant end den, vi så Jessica Davis drage fordel af for noget tid siden her. De mister fuldstændig opdækning ude foran feltet. Det er altså en fuldt udnyttet hjørnesparksvariant, hvor Katrine Kyl også lige fixerer Brøndby-forsvaret med sit løb. Lad bolden gå. Så ser vi det her fantastiske spark, som hun altså har, Cecilie Larsen. Og scorer på anden kamp i træk efter hun senest kronede en flot solotur. Kort hjørnespark igen her. Kyl og Hashimi i en overtalssituation derude. Kyl forsøger at løfte den ind mod Jessica Davis, der kommer på den, og så bliver det 2-0. Karen Lindebjerg Knudsen, der får prikket den det sidste stykke ind over stregen efter rigtig fint forarbejde. Og endnu en gang et hjørnespark, hvor Brøndby-holdet altså bliver taget på sengen. Simpelthen ikke god nok til at håndtere FC Nordsjællands forskellige varianter. Kyl, der kigger op, udser sig Jessica Davis som den primære trussel. Fint hættet på tværs. Jeg har svært ved at se, om den har retning mod målet, eller om den lige vil gå forbi, men det er jo fuldstændig ligegyldigt, når Lindebjerg får hjulpet bolden det sidste stykke ind over stregen. Jeg tror nok, at den er måske lige chancen for at få en sidste mulighed mod Sundby. Fik Marzetto scoret til slutresultatet 2-1 i første halvlejs tillægstid. Der stod hun lige pludselig fri i feltet. Nu tager hun så det, der vel nok bliver det sidste hjørnespark i kampen. Slået godt ind under mål, og så en nedfaldsbold, som Bukbert hæver i nettet. Og en reducering lige her på randen af et pausefløjt til Brøndby, der ikke har haft meget offensivt at byde på i første halvleg. Men nu får de altså lige en sen livline tilbage i den her fodboldkamp. Og det er altså de her dødbolde, som der skaber problemer for begge hold. Ikke sendt den langt nok væk, og så er der altså en eller anden, der har tabt sin markering. Jeg tror, det er Dan Hashimi, der slet ikke holder styr på Bukberg. Forsøger alt, hvad hun kan, Carly Nielsen, med at få bolden slået væk. Den lander altså ud midt. Og det her, det er simpelthen en glimrende scoring der. Det kommer i den grad ud af det blå. Det er en fodboldmæssig kliché, men jeg synes, den passer i den grad her. For det der, det var der ikke nogen, der havde set komme, at Julia Tavlo lige pludselig skulle komme på måltavlen, og det tror jeg også kommer bag på hende selv. Det er ikke en spiller, der scorer særlig mange mål. Men lige pludselig, jamen, så ender det altså med en scoring her. Lige efter den her firedobbelte ændring fra Chris Sargent, så er det altså helt fantastisk den måde, hun får sendt et langskud fra den der distance ind på. Malou Marzetto, der ligger den til rette, og ingen tøven bag den der afslutning. Går ind og vinder bolden. Så kan hun selv forsøge at sætte gang i noget. Til gengæld er det et farligt sted, hun mister den på. Det kan Louise Winter forsøge at straffe. Har både Bukberg og Rubel med. Louise Winter, der går direkte på mål, og så er Brøndby simpelthen i front. De har ikke skabt specielt meget i den her fodboldkamp i det åbne spil. De straffer simpelthen Nordsjællands fejl igen her. Og så er de altså lige pludselig på sejrskurs. Og hvis de har en lille undren over, hvordan i alverden de er kommet foran i den her fodboldkamp, ja, så deler jeg den altså, fordi det er bestemt ikke et kampbillede, der repræsenterer det, der står på måltavlen, men det er ikke desto mindre igen tilfældet, og det er altså efter endnu en fantastisk langskudsscoring. Det er simpelthen forrygende, det hun gør her, Louise Winter, for lige vredet sig fri, og Brian Reed skaber sig pladsen, og den her venstrebensafslutning, den er altså helt suveræn.